Så skal vi se på fugle. En af de arter, man støder på her i Ishøj, er kanadagæsene, som holder til i stort antal flere steder i Strandparken og i Tranegilde Mose. De fleste har sikkert nydt de mange fugle ved indsøerne i Strandparken. I øjeblikket kan man desuden se store flokke af de her fugle på fodboldgræsplænerne ned mod Vandrehjemmet og Ishøj Strandvej. Ja, der kan man jo tydeligt se nogle fugle dernede. Sten, hvad er det for nogle fugle, der er derhenne? Det er primært kanadagæs, vi ser stående ude på græsplænen her, men også nogle enkelte grågæs. Okay. Jeg kan dårligt se dem herfra. Er du sikker på, kan vi være sikre på, at det er kanadagæs? Ja, det er vi sikre på, at de fleste er, fordi nu har jeg jo kikkert med, så jeg får dem lidt tættere på. Men altså, kanadagæsen kan du kende på, at den har helt sort hoved og hals, og så sådan ligesom hvid hagesmæk fra lidt omkring halsen op til øret. Og ellers er det jo en stor gås, der ellers er brun. Ja, er den større end de gæs, vi normalt ser som vilde gæs? Ja, normalt den er lidt større. Altså normalt de gæs, vi har på Sjælland mest, det er jo grågæs. Ja. Kanadagåsen er lidt større. Det er faktisk verdens største gås. Okay. Går lidt over 4 kilo vejer den. Nu, hvor mange tror du, der er i sådan en flok? Det ser sådan lidt imponerende ud, men altså, er det en stor eller en lille flok, eller hvad? Jamen, det er også ganske imponerende, i hvert fald for Ishøj forhold. I øjeblikket er der omkring 800 gæs i alt. Omkring 400-500 kanadagæs, og så 300-350 grågæs. Og det er flere, end det normalt er. Normalt så har vi maks 250 kanadagæs om vinteren her. Så det er faktisk... Der er faktisk 2-3 gange så mange gæs i alt, som der plejer at være. Nu har jeg jo så ikke sådan en fin kigger med, som du har, men tror du, vi kan komme lidt tættere på, så jeg kan få et lidt bedre kig på dem? Vi kan godt gå en anelse tættere på, men heller ikke mere, for vi skal ikke genere fuglene. Så, men, okay, men en lille smule, sådan en 10-20 meter. Så. Godt, vi prøver at bevæge os lidt hernede af. Nå, nu tror jeg ikke, vi skal gå længere, så vi ikke generer dem. Okay, men Sten, hvorfor holder de gæs her til lige hernede? Det er jo nede ved græspinderne, nede ved Strandparken, ned mod Strandvejen også. Det er simpelthen fordi, her er der mad. Gæssene lever de urter og den græs, der er her. Det er sådan set deres føde næsten hele året rundt. Så her er der adgang til det. Hvis de fx er længere op nordpå, så kan der være sne. Og gæsten er ikke i stand til, hvis der bare ligger 2-3 cm, at komme ned til føden. Så derfor bliver de så nødt til at trække sydpå. Det vil sige, at de lever udelukkende af græs og sådan noget? Ja. Derfor de bliver også nødt til at spise meget, og derfor også, så ligger de klatter hver 5. minut faktisk. Okay. Ja. Det vil sige, at det meste af deres tid går måske med at spise? Det er stor del af tiden, der går med at spise. Faktisk de fleste af de lyse timer. Men når det nu er græs, så har de vel heller nogle problemer med at finde mad, vel? Fordi der er jo så masser af græsplæner i Danmark, kan man sige. Ja, der er masser, men det skal samtidig være et sted, hvor at de har god udsyn. Fordi gæstene, de er sådan, at de helst vil have plads omkring sig, så at de kan flygte fra eventuelle fjender. Okay, så sådan en fodboldbane eller en golfbane eller hvad det nu kan være, det er et glimrende sted for dem? Det er et godt sted, ja. En af grundene til, at det både er nemt og sjovt at studere kanadagæs i Strandparken i øjeblikket, er, at de er samlet i store flokke. Jamen, de rejser i meget ofte i familier. Det vil så sige, at det er far, mor og børnene, som er sammen. Men så meget ofte så følges de i større flokke, fordi større flokke giver en større tryghed og sikkerhed. Der er flere til at holde øje med farerne. Og hvis man ser, når de nu står derude og kigger, så er der hele tiden nogen, der holder øje med, hvad er det, der foregår rundt omkring, mens de andre går og spiser. Samtidig er det også noget med, at flokkene de er jo så kommet flyvende over fra Sverige, og så det første sted, de så ryger over, det er her. Og hvis der er mad her, så er der ingen grund til at tage videre syd på. Men er der ikke også nogle ulemper ved at være en flok? Kan de ikke komme op og slås om territoriet og sådan nogle ting, når de er så mange? At de har ikke territorium om vinteren. Men selvfølgelig, man kan sige, at desto flere de er, desto hurtigere bliver den mad, der er, har også spist op. Men så tager man så videre, hvis der ikke er mere mad. Men der skulle nok være mad her til de næste stykke tid. Indimellem så ser vi jo dem også ude på vandet, blandt andet nede i Jægersø, nede i Strandparken. Kan man se dem? Men hvorfor er de så derude, hvis de spiser så åbenbart ikke føde der? Det er på græsset, de får. Altså, der kan de så enten ligge og slappe af og være i sikkerhed, i større sikkerhed for f.eks. ræve og
og mennesker, der er ikke så mange, der kommer derude på søerne. Jo. Men det er også noget, de kan også spise nogle af de planter, der er derude. Men det primære, det er omkring urter og græsser. Så man kan også godt se dem sådan gå eller svømme rundt og snadre lidt, som ja. De andre. Og så er der jo navnet. Der skal ikke meget fantasi til at regne ud, at de stammer fra Canada. Men hvad laver de så her? De kommer fra Canada, som navnet også siger. Og man importerede så nogle stykker, fordi det jo er rigtig dejligt store, da det er den verdens største der, til jagtformål i Sverige. Okay. Det gjorde man omkring 1930. I starten, de første par år, der var det kun dem, man satte ud, som man kunne jage. Men lige pludselig er der et par, der siger i hvert fald historien, at som har slået sig ned i den svenske skærgård. Og det er faktisk derfra, at hele den skandinaviske bestand stammer i dag. Simpelthen fra et forældrepar? Fra et forældrepar. Det kan godt være, at historien bliver jo ikke dårligere med tiden. Men i hvert fald er det nogle få par. Det er måske mere realistisk. Men bestanden af kanadagås er så, den er vokset meget støt og roligt de første år, men er så de sidste 20-30 år nærmest eksploderet. Udviklingen for kanadagæsbestanden i Danmark har været nærmest eksplosiv. I 1970 var der 300-400 stykker i Danmark. I 1998 var det tal kommet op på 23.000, og sandsynligvis kan den udvikling fortsætte og fortsætte. Det er noget, der fortsætter den udvikling så? Det er jo noget, man måske kunne have en forventning om. Og der, hvor problemet måske så kommer på et tidspunkt, det er, at kanadagåsen jo er det lidt større end vores hjemlige grågås. Og da de yngler nogenlunde de samme steder, så på et tidspunkt vil de jo så komme op og slås om ynglestederne. Og det vil så sige, at vi kan risikere, at kanadagåsen begynder at fortrænge vores egentlig hjemhørende art, grågåsen. Men vil man så gå ind og gøre noget? Vil man så lave mere jagt på dem, eller hvad, for at forhindre det? Det er ikke, hvad jeg ved af, har man ikke tænkt der at gøre nogen tiltag. Der er almindelig jagttid på kanadagås, som der er på alle andre af de gæs, der er jagttid på i Danmark. Så det er ikke umiddelbart, men det er også fordi, at det ikke er et problem nu. Men det kan være, at hvis det viser sig, at det er et problem om 5-10 år, at så bliver man nødt til at skride ind. Der er jo under tiden er der jo nogle erhvervsgrupper, som ikke er så glade for mange fugle. Altså fiskerne er ikke så glade for skarverne. Hvad med kanadagåsen? Generer den fodboldspillerne eller landmænd eller hvem? Ja, det er jo nok begrænset mange fodboldspillere, den generer, fordi gæsene er her om vinteren, og fodboldspillerne, det er jo begrænset mange, der render rundt hernede en gang i februar. Men kanadagåsen har en større tendens til at stå på marker, afgrøder, så der er en stigende mulighed for konfrontationer mellem landmænd, der dyrker forskellige afgrøder, og så kanadagåsen. Men Sten, der er jo faktisk også andre fugle i Strandparken. Der er masser af andre fugle. Hvad kan man risikere at se hernede? Man kan jo være heldig i hvert fald at se nogle af de arter, der kommer om vinteren i øjeblikket. Det er blandt andet sangsvane, og det er stor skaldsluer, lille skaldsluer og masse trålænder. Sangsvane, altså vi kender alle sammen knopsvanen med det sorte på hovedet og sådan nogle ting også. Men hvordan ser sangsvanen ud? Hvordan kan vi kende den? Sangsvanen, den er en anelse større, har noget lidt længere hals, men så det meget karakteristiske ved den, det er, at den har faktisk helt gult næb. Rigtig gult. Og så også, når den flyver, meget ofte flyver, så synger den faktisk. Den har sådan en stemme, der er meget sangagtig. Okay. Lidt trompetagtig måske. Det kan den også ligge og kalde ude på søerne, når den ligger. Men hvordan griber man den an, hvis man nu sidder og får lyst til at gøre det? Altså, skal man købe sådan en kikkert, som du render rundt med der? Nå, nu. Jeg går lige til siden, inden jeg vil have kørt ud her. Okay. Så. Nej, men det man kan sige, man behøver jo ikke at have det helt store fine udstyr, når man starter hernede. Man kan bare starte med at gå en tur hernede. Men det er jo klart, hvis man også godt kunne tænke sig at finde ud af, hvad det er, man ser, så er det en fordel, hvis man måske har en bog. Og der vil jeg godt anbefale, at man starter med at have en bog, som kun indeholder fugle fra Norden. Fordi at det kan være meget uoverskueligt, hvis man for eksempel har alle Europas fugle i samme bog. Så får man udelukket nogle af dem, der ikke er normalt forekommende her. Og samtidig så vil det også være en fordel, hvis man så har en kikkert, fordi man får fuglene tættere på, og man kan se flere nuancer på dem. Hvad skal man så gøre? Skal man stå og kigge op i luften, eller hvor fuglene er, og så slå op i bogen, så er de jo væk? Men, eller skal man lære dem udenad på forhånd, eller hvad skal man gøre? Altså man kan jo, der er jo meget ofte, at der er informationer de forskellige steder. Der er der for eksempel i Strandparken om nogle af de arter, man kan se hernede. Andre steder er der andre informationstavler. Og der kan man også se nogle af dem, man kan se hernede. Men ellers er det altid en god måde at kigge på, det er, at man starter med at kigge på fuglen.
Og så noterer man sig, eller prøver at huske, nogle af de karakteristiske ting. For eksempel, hvis nu har rødbrunt hoved og grå krop, så, og det er noget, der ligger på vandet og ligner nogle af de andre ænder, man har set, så har man jo en idé om, i hvert fald det er nok en and. Og der kan man så kigge under, og der vil man så finde ud af, at det er en taffeland, som også er en af de arter, der er her i øjeblikket. Nu, vi har været lidt inde på det her med, at man selvfølgelig skal passe på ikke at skræmme fuglene, men altså de fleste, der kigger på fugle, de vil jo altså også, selvom de har en kigger, vil de jo godt lidt tættere på. Er der ikke et par fiduser eller et eller andet, så man får set dem lidt bedre? Mm. Altså det er altid vigtigt som hovedregel, at man, når man færdigst i naturen, så gør man det på naturens præmisser. Det vil så sige, at man skal aldrig gøre noget, som man har en fornemmelse af, eller man er sikker på, vil have en for eksempel skade fuglene, så de flyver op eller brækker grene af træer eller noget. Men der er selvfølgelig, når man så overholder den meget enkle regel at passe på og færdes på naturens præmisser, så er for eksempel, hvis man kigger på gæs, de har svære ved at se en, hvis man har noget i baggrunden. Altså de ikke kan se en silhuet. Så for eksempel her, når vi står med nogle træer i baggrunden, der har de svære ved at se en, og der kan man være tættere på. Så det er en mulighed for at dække sig ind på den måde? Ja. Altså man kan også, der er jo noget tøj, som de har svære ved at se, for eksempel hvis man nu kommer i selvlysende rødt tøj, det lægger de jo hurtigere mærke til, end hvis man har nogle afdæmpede farver.